Vi opfører større erhvervsbyggerier i totalentreprise for professionelle bygherrer over hele landet. Vores mission hos IBG Byggeri, det er at skabe kvalitetsbyggerier sammen med vores kunder. Det er primært erhvervsbyggeri. Det kan være kontordomiciler, lager- og logistikbyggerier, og det kan også være skole- og idrætsbyggerier. Primært i totalentreprise, men det kan også sagtens være i hovedentreprise. Vi arbejder kontinuerligt med at udleve visionen om at være en nationalt anerkendt, tillidsbaseret totalentreprenør, der hver dag skaber resultater for nye og faste kunder. Alt sammen med baggrund i en ansvarlig ESG-strategi. Vi har altid arbejdet både med det sociale og det miljømæssige og det ledelsesmæssige, men nu er det bare blevet mere struktureret. Vi omfavner de nye ESG-standarder, fordi det betyder, at vi kan begynde at måle mere på det. Og derfor har vi også valgt at rapportere ud fra ESG, selvom vi jo størrelsesmæssigt langt fra er forpligtet til det. Det betyder, at vi kan være på forkant med de nye krav, og det betyder også, at vi kan videregive vigtige data til vores kunder. Vi har et rigtig godt kollegialt fællesskab på IBG. Vi er meget forskellige, men det gør os også stærke, og vi deler mange ting, både fagligt og privat med hinanden og sparer. Vi er jo som projektledere meget ude af huset, men vi føler os altid velkommen, når vi kommer hjem, og jeg vil sige, gensynsglæden den er stor, fordi vi holder af hinanden. Vi gør os hver dag umage med at være ansvarstagende og værdiskabende, og derved opbygge tillid og gode relationer til vores kunder. Vi gennemfører ofte byggeprojekterne i partnering med en åben og transparent projektøkonomi til gavn og tryghed for begge parter. Vi går altid efter at skabe den gode relation og tryghed for alle i byggeprocessen. Det handler om at forventningsafstemme omkring kunden, omkring projektet og omkring vores værdisæt, så vi er sikre på, at vi har et match. Hvorfor skal man vælge IBG til sit projekt? Jamen, det spørgsmål synes jeg, du skal stille vores kunder. IBG Byg har opført byggeriet, der bag os her, som er vores domicil. For os var det vigtigt i vores valg af partner, da vi skulle opføre vores domicil, at vælge en partner, hvor vi havde en skarp forventningsafstemning, og hvor vi havde tillid med i processen. Og det følte vi fik i rigtig høj grad ved IBG Byg. Og både i salgsprocessen, men også på bagkant af byggeprocessen. Og efter færdigmelding har vi haft en rigtig god dialog og en meget tillidsbaseret dialog. Så det har vi været ekstremt tilfreds med. IBG de har opført et lagerhotel i Herning og en fragtterminal for os i Esbjerg. Vi lægger klart vægt på åben og ærlighed. Der sker fejl alle steder, og det gør der også i et byggeri. Men IBG har været fremragende til at løse det, og vi har fundet løsninger sammen. De byggerier har styrket vores samarbejde med IBG, og vi vil klart kigge på dem, hvis vi skal bygge en anden gang.